danske forskere gør rede for deres holdning til livets grundlæggende filosofiske spørgsmål. I denne 4. udsendelse forelæser professor Holger Bech Nielsen fra Niels Bohr Instituttet ud fra overskriften Guds univers og Holgers univers. Det vi prøver på at gøre i den foredragsrække, det er at tale om 3 store spørgsmål. For det første, hvad er det for et univers, vi lever i? For det andet, hvad er mennesket egentlig? Og for den tredje, hvad er sandheden egentlig? Og hvordan kan vi finde ud af det? Spørgsmålet er selvfølgelig, hvad vi i det hele taget så kan forvente af videnskaben, fordi den i dag netop tit har en form for religionserstatningsfunktion. Hvad er det videnskaben selv, der har patent på sandheden? Og det har fået skeptiske filosofer til at sige, at hjernen er først og fremmest lavet til at regne efter mad og efter partnere. Og resten er en tynd kulturel fernis. Gud blev på en måde fortrængt ud af verdensbilledet med Newton. I bogstavelig forstand egentlig på en god måde. Fordi op til Newton, fandtes der ikke noget begreb, der hed kraft. Altså kræfter fandtes ikke i fysikken. Og det er derfor, det antikke verdensbillede ser tit meget mærkeligt ud. Og mennesket er i virkeligheden en engel. I dag skal vi møde Holger Bech Nielsen, som er professor ved Niels Bohr Instituttet. Han er nok et af de flittigste mennesker, jeg kender. Dag og nat kan man møde ham på instituttet på Blejdomsvej, hvor han inspirerer sine mange medarbejdere og gæster med sin dybe indsigt i både universets største og mindste bestanddele. Hans hovedbidrag til fysikken er nok den spæde begyndelse af det, vi i dag kalder stringteorien. Teorien om naturens allermindste bestanddele. Da ministeriet for nogle år siden besluttede sig for at uddele ekstra midler til specielt lovende forskergrupper, faldt valget naturligt på Holger Bech Nielsen, som derved blev en af landets første superprofessorer. I medierne er han ofte blevet udkåret til Danmarks klogeste hoved. Og i dag vil han tage os med ud på grænselandet mellem Gud og videnskaben. Det man måske skulle gøre, det er jo, altså som vi allerede har hørt, at vi forsøger at finde på nogle naturlove for at beskrive universet. Så vi forsøger ligesom at kigge Gud i kortene og finde ud af, hvad er det for et univers, han har lavet. Så vi skal ligesom prøve at gætte på Guds, men naturlove, om man vil. Men det er jo ikke så nemt. Man kan jo let gætte forkert, når man gætter, ikke sandt? Så det er jo vigtigt måske at finde på nogle gæt i hvert fald. Selvom de så ikke altid er rigtige i første omgang, så må man jo forsøge at gætte. Og det vil jeg også gerne prøve at give nogle eksempler på, selvfølgelig prøve på at give nogle af de måske mest vanvittige idéer, vi har kommet frem til selv i den sidste tid. Og måske også nævne, fordi det er så vigtigt, ikke sandt? Det er nogle af de vanvittige ting, som naturen har fundet på. Ja, fundet på den har den jo ikke, for der skal jo altid nogle fysikere til at finde på den. For hvis ikke der er nogle fysikere, der finder på det og prøver at aflæse det fra naturen, så får vi ikke nogen, der er i stand til at fortælle det. Så kan vi ikke engang fortælle historien eller bare nævne det, fordi så ved vi det jo ikke, fordi det kan godt være, at Gud har fundet på det. Hvis det bevares hemmeligt for os, så nytter det jo ikke noget. Så derfor skal vi ligesom opfinde naturlovene og se, hvad de er. Og så finder vi selvfølgelig i første omgang på noget forkert, og så viser det sig måske, at det mest vanvittige, det er minsandten det Gud har valgt til. Og der er jo de typiske eksempler på noget af det mest vanvittige, som Gud har valgt, eller som syntes for folk at være det mest vanvittige. Så kan man jo prøve at tale sig ind til og sige, at det var da helt naturligt. Det havde vi næsten kunne gætte i forvejen, ikke sandt?
Men det synes du ikke. Altså, nogle af de mest berømte vanvittige tilfælde, ja, det mest vanvittige, så vidt jeg tror, vi kan vide, det er kvanteteorien, eller komplementariteten, eller sådan noget. Det må vi nok sige, at den er nok efter de fleste menneskers opfattelse den mest vanvittige. Så vi måske kan, jeg tror godt, vi kan gøre det på den måde. Vi kan sige den mest vanvittige, ikke sandt? Og så er relativitetsteorien, der er en af den andre store byggesten, den er også anses for noget vanvittigt, fordi det har også været angrebet voldsomt, fordi der opgiver man begrebet samtidighed. Men det synes jeg nu alligevel er langt mildere, end hvad der går galt med kvanteteorien. Og det, der går galt, ja, det er sådan en slags realisme, eller så at sige, skal vi sige, den går lidt i stykker. Denne kvanteteori, den er meget troværdig. Den er virkelig så troværdig, at det er rystende, kan man sige. Og det må vi nok finde os i. Men så må vi så også sige, ikke sandt? Noget af det er så senere. På samme måde kommer disse her næsten til at virke som disse troværdighedsvurderinger kommer næsten til at virke som en slags oversigt over, hvad jeg havde tænkt at snakke om. Det næste emne, jeg godt ville snakke lidt om i hvert fald, det er babyuniversteori. Fordi det leder delvis ind som en slags undskyldning til noget af det, jeg ville sige om mine egne sidste tanker. Og denne babyuniversteori, den er allerede langt mindre troværdig end kvanteteorien, som den i øvrigt bygger videre på. Og den bygger på denne generelle relativitetsteori og på kvantemekanikken, og så prøver man at få noget ud af det, og i virkeligheden har den været lidt uheldig. Den plejer at give forudsigelser, der ikke stemmer med eksperimenter så godt, så den er ikke så god, blandt andet af den grund. Men alligevel. Og så vil jeg nævne nogle af mine egne tanker her. Og der skal man så tænke sig, som regel, når folk nævner deres egne ting, så er det jo noget, de ved, selvom de kender noget til, selvom det ikke er noget, som ellers nogen gider kende noget til. Og derfor så kan man i den situation, der er der troværdigheden meget, meget lav. Og mange gange så er der ingen overhovedet, der tror på det. I det her tilfælde kan det jo være, at jeg selv tror på det. Men det drejer sig om, det er i virkeligheden en slags udvikling videre af denne babyuniversteori. Og det var derfor, jeg ville nævne babyuniversteorien. Det var som en undskyldning for, at noget af det, vi pusler med her, det er i virkeligheden, der smager af tidsmaskiner. I babyuniversteorien, der kommer så at sige meddelelser a priori, der kunne løbe frem og tilbage i tiden, ikke sandt? Så man kunne påvirkes af sine egne tip-tip-tip-tip-tip-tipoldebørn, selvom de ikke er født endnu eller sådan noget. Og det samme idé ligger sådan set i de, vi gør. Så det er lidt en udvikling af babyuniversteorien, og jeg ville godt prøve på at illustrere det og komme med nogle af de mest vanvittige idéer i den forbindelse, som måske kan være, at vi er lavet ved sådan en slags mirakel på grund af sådan en tidsmaskine. Vi kommer til at tænke på, at i mange af disse teorier, der er flere vakuer, der er ustabile vakuer, så der kommer måske en dag sådan en snedig vakuumbombe, hvor man får et univers til at eksplodere, og en ny tilstand af det tomme rum kommer frem. Og det kunne ligefrem være, at vi var ligesom lavet forudbestemt til at gøre sådan noget, og nærmest skabt ved et mirakel for at gøre det. Det er faktisk konsekvensen af teorien. Det jeg måske skulle nøjes med at sige, det er altså nogle enkelte ting, som jeg har sagt, ikke sandt? At man i speciel relativitetsteori, så nærmest lader man tiden gå ind som på lige fod med så den glemmer jeg nærmest.
fordi jeg lader den gå ud af lige